Jørgensen, Blackman Muller, og det er Mosso, som ikke har gjort sig i store europæiske klubber. Men de er altså blevet dækket her i VM, så det er et større japansk generationsskifte. Super Poulsen, Joel! Så der går med 5 så du scorer. Hvad fanden er det for et spjæt, han laver der? Wow. Der er langt derovre, Marker. Vi skal have lidt hjælp. Han er altså meget bestemt. Han skyder på kæmpe dommer. Det er ikke mindst noget som helst. Kom nu, få nu den bold i et spil for pokker. Der var den. Yeah! Jeg var tæt på at score. Det var målkomsten i hvert fald. Jeg tror faktisk, spilleren blev smule forvirret af dommerens blottede livgør, hvilket Jørgens faktisk beklages. Han var meget aggressiv og meget villig til at få kombinationer, der kører her på starten. Julio. Brasiliansk. Født af japansk oprindelse og har altså været spiller for Japan. Relativt meget andet at spille på. Og det er ikke sådan, de andre form for grund for os, når vi kommer herover i træning. Nok det er altså vigtigt, at vi får de her kvikke pasninger til at fungere, og vi kan faktisk åbne rigtig godt af det. Det er meget fint tålmodighed, vi sidder med i øjeblikket, og alligevel så er det en rigtig god bevægelse. Ser den ud. Poulsen. Super Poulsen. Stadigvæk. Ikke på det spark, siger Jørgensen dommer. Synes jeg op. En afgørelse, der kan diskuteres. Den ser vi Poulsen i altid gengivelse. Jeg mener det i stedet for, hvad Honda. Skyder Martin Jørgensen. Og heller ikke på det spark der.